Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag, der skal vi så simpelt spille competitive. Og hvis vi har det her, der skal blive til en serie, så forventer jeg, at den her video får 11 likes, så bliver det til en serie. Det kunne jo være super fed. 11 likes inden for 24 timer. Eller helst før 24 timer, fordi jeg skal helst uploade hver eneste dag. Det vil jeg helt gerne gøre. Men 11 likes, og vi laver det her om til en serie. Og det ville jo være super lækkert. I tog rigtig godt imod den der placement. Og det var jeg super glad for. Den kom op på 12 likes, tror jeg. Og rigtig mange visninger. Eller mange visninger. Det er der jo nogen, der synes, det ikke er. Men jeg synes, 124 eller hvad det var. Det er rimelig meget. Det er rimelig godt. Yes. Kan vi tage Sombra her? Måske? Nej, det gider jeg ikke. Vi tager... Vi har brug for en tank, vi har brug for en tank. Vi får en Hanzo og en Widow. Det skal nok blive godt. Velkommen til Overwatch, drenge og piger. Her frover vi spillene. Fordi det er hvad vi føler for nogle gange. Åh, tusind tak, Anna. He-man. Winston? Firefox goes Winston. Winston. Super. Jeg har en emote til ham her. Desværre. Nu har vi... Vi har stadigvæk en Widowmaker. Jeg går lige ind og læser om hans stats. Det er... Okay, jeg skal skynde mig. Jeg kan ikke huske, om det er ham. Oh shit. Nå, det nåede vi ikke. Det var My Name is Jeff. Ja. Rip. Super. Okay, vi skal ind på pointet. Vi spiller på Nepal. Og det er jo bare super lækkert. Uha, det er der. Der er en, der gerne vil have mig dropt. Halløj, Genji, min ven. Genji. Nej. Sådan er, vi får pointet. Vi får pointet. Vi har tre limbs. Det var super dejligt. Okay, super. Hvad med? Halløj. Jeg kunne ikke nå at komme ud. God damn it. Jeg håbede også på, at The Legend 27 var alene. Også kendt som Anna. Og her sætter vi lige Q-spray her. De har fået pointet, selvom vi alle sammen er i live. Det var lidt mærkeligt. Ej. Come on. Hey. Det har jeg ikke lyst til, det der. Nøj, tak. Super. Jeg kan ikke rigtig høre, hvad han siger. Halløj. Ud med jer. Hvad med dig, soldier? Kom så. Det. Som Reaper han siger. Nej. Hallo. Hvor lækkert. Det er lækkert, det der. Nej, jeg skal væk. Over til health pack. Hallo. Super. Kom så, drengepige. Vores DPS og Widowmaker. Widowmaker har jeg slet ikke set gøre en skid. Som en normal Widowmaker. Sådan må det jo bare være. Kan vi? Kan jeg ikke flygte? Jeg kan ikke flygte. Shit. Sådan der. Hey Genji. Ho ho.
på point. Vi skal over på point. Okay, vi er beslipt. Det, så kan jeg se de andre tage pointet. Det er også, det er også fedt. Coming right side. Okay, soldier. Super. Okay, vi må ikke miste, vi må ikke miste pointet. Det soldier begik selvmord, det, det kunne han godt have undgået. Det de venter alle sammen på group, og det er det er måske mindre godt. Jeg er alene her. Nu er jeg samlet med dem. Og det er bare lækkert. Sådan er. Og så kommer jeg lige her. Halløj, Anna. Din legende. Oh shit. Jeg var ellers klar til at bruge mit hop op. Halløj. Sådan der. Super, det var lækkert. Jeg har stadigvæk mit ultimate. Jeg har jeg troede lige, jeg ville dræbe sig selv. Jeg har guldige eliminations, og det er sådan lidt ulækkert faktisk. Det er ikke lige, hvad jeg burde have. Kom så. Vi går efter Anna her. Boop. Halløj, halløj. Nej! Hvordan tog jeg så meget skade lige pludselig? Kan jeg ikke lige se et replay? Jo, sådan der. Så lige pludselig. Jo, så døde jeg bare med det samme. Point, drenge og piger. Point, drenge og piger. Oh my god. Det havde godt nok været pinligt, hvis jeg havde nogen medalje i damage. Det er i hvert fald sølv og op. Det havde eddermame været klamt. Javel ja, men der står kun 0-1, og det skal vi nok klare. Det skal vi nok klare. Det skal nok gå alle sammen. Det kæft, det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Kæft for nice. Okay. Super. Widow er totalt ligeglad. Widow har golden gun til sit til sin yndlings, og det er sådan er det bare nogle gange. De er hernede, ja. Uha. Væk. Så har jeg rigtig meget skade igen. Og det er ikke særlig lækkert. Nej. Og så dør jeg bare med det samme igen. Jeg vil gerne have vores Genji og Farah er lidt mere aktiv angående kills. Jeg bryder mig ikke om, jeg hele tiden har haft guld. Det gør jeg ikke. Det vil jeg ikke være en del af det der. Nej. Og jeg hopper lige op i det åbne. Om lidt bliver charge. Yep. Og så er jeg død igen. Og jeg har stadigvæk guld i eliminations. Widowmaker, kan du gøre noget? Nice. God damn it. Nå, Widowmaker har fået kill, og det er jo dejligt. Og det er mig, der bliver pinnet igen. Hallo. Må jeg lige få noget old charge? Holy shit, det var uhyggeligt. Boa.
Nu hopper vi her. En flanking Winston. Nu skal I bare se her. Det gik jo super godt, det der. Kom så, kom så, kom så. Di-di-di-di-di-di. Farvel, jeg er den, der skrev om. Det magte jeg ikke lige, det der. Hvordan holdt de stadig på hende? Og der kom en firestrike. Det er jo lækkert. Okay, vi skal seriøst. Ej, jeg har mistet min guldmedalje. Okay, men det er jo også fint, det der. Sådan der. Vi skal ind på pointet, og det er nu. Okay, væk. Det der, det var ikke så godt, Farah. Det... Vi må ikke forlade pointet, lad være med at forlade pointet. Super. Hey! Sådan der. Nice. Super. Det er sådan lidt lækkert, det der. Nu er jeg heroppe igen. Jeg er klar. Jeg er klar til at blive sur, som I kan se. Ej, nu sover jeg. Det er ikke så godt, det der. Så farvel, jeg går op to gange. Hehe. Farvel. Og så hej igen. Hehe. Lol. Farvel. Der, goddammit. Sådan der. Jeg er guld i eliminations igen. Lucio. Han er helva. Goddammit. Ja tak. Tracer. Åh, hun var for pointet, det vil jeg gerne argumentere for, men det synes jeg spillet ikke. Ja, ja. Det gik godt. Det gik udmærket. Det skal bare fortsætte sådan i det mindste. Vi skal lige vinde to gange mere. Og de må ikke vinde mere. Det gider jeg ikke. De må ikke få et eneste point. Så. Super. Vi er klar til at vinde. Det er svært at carry down Widowmaker. Bortset fra, hun har sine moments, hvor hun lige får et kill eller to. Det er jo lækkert. Men ellers, så står hun bare der i baggrunden og ikke rigtig gør en skid. Jeg tænker ikke, vi skal gå den her vej. Jeg tænker, en anden vej, det vil være, det vil nok være det bedste. Vores Widow gik på eventyr. Var det smart? Det kan jeg desværre ikke svare på. Hvad fanden følger de efter os? Uha. Hey, soldier, min ven. Hey. Rolig.
Sådan der, så går vi ind på pointet. Så dræber vi Diva meget langsomt. Nice. Og Diva døde bare med det samme. Vi tager lige pointet nu. Det er jo lækkert. Widowmaker, du skal ramme. Det er godt. Uhe. Jeg sover. Det er også helt fint. Farvel, Diva. Diva, farvel. Diva. Sådan der. Farvel. Og så er jeg igen. Hehe, du troede nok, jeg var gået. Det var jeg ikke. Sådan der. Se, det der, det var måske lidt uheldigt. Hej, Genji. Uha. Damn. Okay, hvad har vi? Vi har Dragon Blade, og det er jo bare super, super dejligt. Det går jo godt nu. Det er jo lækkert. Se, nu har jeg ikke... Jeg har ikke guldmedaljer mere. Det er fordi holdet gør noget. Det er lækkert. Uha. Og er vi næsten alt. Næsten alt. Oh, farvel, Reinhardt. Sådan er jeg redde lige vores Genji. Ved at stille mig om på ham. Men jo, så rammer de ikke ham, så rammer de mig i stedet. Og det er lækkert. Fordi jeg har en kæmpe stor æb. Og jeg er lidt større end Genji, der ligger på jorden. Vi er desværre nødt til at indrømme. Selvom det måske er lidt trist. Halløj! Hey. Op i hjørnet med jer. Op i hjørnet. Lucio. Okay. Rolig. Vi går bare all in igen. Sådan der. Vi skal væk. Vi skal heal. Nu dør jeg i, desværre. Damn. Det var spild af dress. Men okay. Det var lidt ring dress. Altså en 3 mod 5, det var måske lidt 3 mod 4, 3 mod 5. I don't know. Hey, vi fik et pick. Nej, jeg blev skubbet af. Øj, jeg havde også lige fået besked. Hun var bare overhovedet ikke weak. Nej, vi må ikke. Jeg hører Torbjørn hele tiden. What? Jeg har ikke nogen Torbjørn. Ikke godt pointet, dreng. Ikke gør pointet. Please. Kom så. Det ser godt ud. Det ser rigtig godt ud. Legend 27 tilbage med Tracer. Halløj, soldier. Gider du godt fuck af mit point? Tusind tak. Så det går jeg udmærket. Der står, det er rundt 3. Eller rundt 4, skal vi til nu. Der står 2-1. Vi fik en rigtig dårlig start. Men nu kører det for os. Og det er jo bare super lækkert. Basketball. God damn. Okay. Så det der skete her, det var at holdet tog sig sammen. Jeg ved stadig lige med Widow.
og stjæl mine medaljer. My name is Jeff. Jeg skal lige tjekke din profil. Stadigvæk bedre, end jeg havde regnet med. 49, altså det... Det vil jeg ikke have noget imod. Det er bare normalvis, så får man enten en Hanzo main eller en Widow med 37% win rate, eller et eller andet ondt svagt. Så det er... Halløj, Genji! Åh, du er heldig. De har også taget abe, og... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til... Jeg tog rigtig meget skade der. Det var meget skade. Der er nogen, der ringer på klokken. Boop. Nej! Igen, så jeg rigtig meget skade på meget få sekunder. Og var ikke lige i nærheden af en healer. Det var også lidt ærgerligt, at Tracer lige var gået derind. Come on, Tracer. Angreb. Hey. Igen tilbage med alt den skade der. Det bryder jeg mig slet ikke om. Diva ville være bedre. Diva ville blive bedre. Så kan jeg beskytte holdet og beskytte mig selv, når jeg tager det der heftige skade. Du får mig ikke rigtig... Okay, du får mig faktisk ud over. Fordi min mech gik i stykker, så kunne jeg ikke rigtig flyve nogen steder. Jeg gik fra 100 liv til 20. What? Okay, vi har fået 0%. Må godt synes jeg om det. Ikke særlig godt. Hey. Hvad skal jeg gøre i den her situation? Jeg står alene. For fuck's sake. Igen, holdt. Jeg har 2 minutter og 40 sekunder på objektet. Nu står der 2-2. Der fik vi tæsk. Det gjorde vi. Super. Okay, jeg regner ikke med, at det sker. Fordi typisk... Nå, Torbjørn nu. Okay. Det er fint. Skal jeg så prøve Reinhardt? Hvis jeg nu bare arbejder omkring vores Torbjørn her, som prøver spillet, så kan det jo måske være... Hey, come on. Skynd dig at bygge dit piss turret. For fanden da. Anna. Super. Come on. Heal. Super. Bygge turret. Tak for at bygge det turret der. Sådan der. Nu har vi turret her.
Og det var bare super lækkert. Det vil jeg stå og beskytte lidt. Nu kommer Senjata der med sine orbs. Bam! Bygge nyt! Åh, Torbjørn, jeg siger, jeg kan jo ikke gøre noget med dig. Jeg prøver at arbejde sammen med dig her. God damn it. Halløj, Genji. Sådan der. Hey. For fuck's sake. Ej, hvorfor bliver jeg sådan skubbet frem og tilbage? Det er helt vildt irriterende. Selvfølgelig har vi den lorte Widowmaker. Altså det... Eller nu har vi så Torbjørn, det er ikke bedre. Og det er så det her, der gør, at jeg ikke bryder mig om competitive. Fordi en person, det kan bare gøre, at det går ud over alle os andre. Jeg er Hiki. Lige pludselig. Hvor rart er det fra 1 til 10? Ikke særlig rart. Halløj! God damn it. Nede på pointet. Torbjørn, du skal sætte dit turret op, ja. Fantastisk. Nu står jeg her. You just pull the turret like on point and just hold the center point. It's much more useful. Okay. Så det der, det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Så. God damn it. Væk med ham. Vi har brug for liv. Sådan der, vi får lige dobbeltkæde. Det hedder med i orden. Igen, vi har skubbet ud over. Og det gjorde Genji også. Derfor er han play of the game. Er jeg lidt mopset? Lidt. Hvor meget fra 1 til 10? 8. Igen bliver jeg skubbet over. Åh, Torbjørn. Poor teamwork. Sådan der. Torbjørn, tusind tak for at ødelægge det for os andre. Derfor er han så play of the game, og det er jo bare ikke lige så lækkert. Nej, det var ikke engang der. Men det er da vores Lucio. Nej. Der. Okay. Wow. Nå. Med det sagt, tusind tak fordi I så med. 11 likes, og vi laver det her om til en serie. Og så ses vi næste gang.